Hvis det er sådan, at blomsterbutikken ønsker at udvælge nogle af kunderne, sådan så den ikke viser totalt alle kunderne, for eksempel hvis man skal vælge de kunder, der har købt for mere end 1000 kroner, eller hvis det er sådan, de bor i postnummer mellem 3000 og 5000 her i Danmark, så kan man lave en forespørgsel. Og den måde man gør det på, det er at man går ind i fanebladet opret og går ind under guiden forespørgsel. Den er den var her. Og så laver vi bare en simpel forespørgsel. Så vi siger okay. Og så trækker vi alle dataene over for vores kundetabel, så vi kan bruge dem alle sammen. Hvis det er så, at man kun vil have nogle få af dem over, så kan man bruge enkeltpilen, men man have dem alle sammen over, så bruger man dobbeltpilen. Og vi trykker bare næste og udfør. Så har vi faktisk forespørgslen liggende herovre til venstre, og hvis vi går ind og dobbeltklikker på den, så kan vi se, at vi har forespørgslen med alle dataene. Men hvis det nu er sådan, at vi kun vil have nogle af dataene med, så kan vi gå ind under fanebladet startside og trykke herop på værktøjet herop. Så kan vi gå ned og sige, hvad er det for nogle, hvilke oplysninger er det, vi gerne vil have søgt. Og hvis nu for eksempel det er alle dem, der har købt for mere end 2500, så går vi ud under den oplysning, vi skal søge på. Og det er den, der hedder varekøb. Stiller os noget i kriterier, og så skriver vi større end, det var mindre end, større end 2500. Og for at se resultatet, så går vi lige heroppe i vis. Så får den lige præcis de to kunder, der har købt for mere end 2500. Hvis det nu er sådan, man gerne vil have dem, der bor i et bestemt postnummer, så kan vi lige gå tilbage igen. Sletter lige det her med, hvor meget man har købt for. Ud under postnummer. Der. Og for eksempel skriver større end 5000. Så vil vi se, om der er nogen, der bor i postnummer over 5000. Og det var der sørme. Der var en, der boede i IKAST. Symbolet heroppe. Så har vi gemt den. Og vi kan også printe den her forespørgsel ud. Men pænere er det, hvis man gør det i en rapportform.